Greif den, ich wähle du mal. Deine her. Ja, wann hörst du? Was ist denn? Wenn du aus den Novel Fahrbahn stärkst. Ja, das ist ein Stärk. Nein, man hält euch stark. Die Pässe, ich nehme slet ikke stærk. Jeg smagte den også. Men den smager lidt af sodavand, så det kunne jeg ikke så godt lide. Sæt det ved sådan her mage, så kan jeg fimle jer. Mens I spiller iPad. Bare sæt dig ved sådan her Malle. Malle, ryk dig tættere på mig, så sidder så fedt der. Fordi jeg skal jo også kunne fimle, når I hygger. Er der? Ej, hvor lækkert. Må jeg lige se igen, hvad det var i nisen, Sofia? Det var den her. Prøv lige at dreje den nisen, Sofia, jeg skal se. Nå, der er snart vidt den i. Og ved I hvad, hvor tror jeg købte dem? Netto. I Netto, og ved I hvad, ja, så vidt jeg husker med alle, så koster det kun 12 kroner for en hel kasse. 12 kroner for en hel kasse med 3, nej, med 6 is i. Var det ikke billigt? Sikke vi hygger, var og pejsen er tændt, vores elpejs. Hvad ser du, Malle? Det er så hyggeligt. Hun spiller det. Nå. Nå, far, hvad valgte du? En rigtig Halloween. Jeg tror også, det var lakrids. Det var faktisk lige før, jeg havde håbet, det var lakridsis. For det er faktisk sodavandsis. Så jeg vil faktisk næsten hellere have det smagt af lakrids. Selvom jeg ved godt, at pigerne ikke så godt kan lide lakrids. Men så kunne vi have spist det. Ja. Oh, jeg kan godt huske, at lakridsis, de er gode. Ja, de er rigtig gode. Det må men vi snart prøve. Men nu kan du ikke lide dem. Jo, jeg kan godt lide lakridsis. Jamen, det der er i den. Nej, jeg synes, sodavandsisen var lidt kedelig. Mm. Se, Carla, hun var op til dig. Så jeg spurgte far, om ikke han ville have min sodavandsis. Jo. Det var mig, der kiggede ham. Mm-hmm. Sikke, vi slapper af i familien i dag, hva'? Det gør vi, det er vist en lidt sløv dag. Ja, men du hvad, det er også okay at hygge sig lidt og gå for slik og slappe lidt af, ikke? Mm-hmm. Ja. Det er også hyggeligt. Ja. At se det fjernsyn. Noget helt nyt. Jeg tror, hun vil lege med det. Okay. Hun kan ikke lege med det. Og hvad laver Carla? Har du taget Carla op til dig? Nå. Og så skal I snart lave græskar. Det glæder jeg mig til. Og så skal vi putte lys i dem i aften. Ja. Ikke med, Sofia? Er det Halloween aften? Nej, det er Halloween på næste tirsdag. Den 31. oktober er der Halloween. Og ved I hvad så? Prøv lige at prøv lige at fortælle, hvad der sker til Halloween den 31. oktober på næste tirsdag. Der holder vi vores årlige Halloween-fest. Og der kommer alle Amalie og Sofias storsøstre. Med deres kærester og vores barnebarn Holly. Og så kommer også de. Simone. Ja, det er også din storsøster, ikke? Og nogle af dem har klædt sig ud. Og så skal vi have Halloween-fest. Det. Så skal vi jo pynte op til Halloween. Hele stuen skal pyntes op til Halloween. Jeg skal være en kat med sådan nogle horn. Nå, så det er. Har stammen. Men det er meget sødt, men det er jo ikke så uhyggeligt, Malle. Jeg tror man skulle være noget uhyggeligt til Halloween. Jeg tror man skulle være en tigerkat. Tigerkat. Nå, men jeg tror bare, man skulle være noget rigtig uhyggeligt, som et spøgelse eller et skelet. Jeg skal være et skelet. Ja. Fordi er det ikke til faste lavn, man bare kat eller sådan noget, Malle? Jo. Nej, man kan nok også godt være til Halloween. Det bestemmer jeg med jo også selv. Det er også rigtigt, Malle. Det bestemmer du selv, ikke? Men de fleste har nok uhyggeligt tøj på. Det tror jeg altså. Hvad skal du være til Halloween, Thomas? Det ved jeg så ikke. Pilot? Nej. Nej, jeg ved det heller ikke. Det må jeg se. Jeg tror, skal jeg have heksehatten på? Ja. Kan jeg huske, Holly blev bange af at trykke på den der hat? Og mor, jeg kan huske, at hun blev bange af det der skelettøj på. Ja, Holly, hun bliver så bange. Det er sjovt, ikke? Mm. Det er lidt sjovt med små børn, for de bliver så bange. Og da I var små, så blev I også bange. I skreg bare i sådan en æderkop, Sofia. Altså sådan en legetøjsæderkop.